Det kunne være, at vi ville have rettet lidt mere i vores indledende 4, fordi måske var vi ikke helt tilfredse med, at vi fik alle de brikker, vi havde lyst til. Den her brik kom for eksempel til at blive lidt stor. Det havde måske været lækkert nok at få den her mark ud for sig, og selvfølgelig den lange her, og endelig haven. Det kan jeg gøre på flere forskellige måder nu. Jeg vil gerne bruge noget af værktøjerne fra objektrullegardinet, og først så vil jeg lige zoome ind på lidt tættere på den her. Jeg kunne godt tænke mig faktisk at trække haven nu ud af det andet, eller måske bare trække den lille marke her ved siden af ud af den anden brik. Først vil jeg gerne lige se, om jeg har de nødvendige knudepunkter. Hvis jeg kigger på den her brik, tilføjer knudepunkter, så kan jeg se, at jeg mangler faktisk et fornuftigt knudepunkt ud fra der, så det er godt nok, at jeg har trykket på omformen, vælger at tilføje et knudepunkt, her og her. Nu kan jeg så tegne en polygon oven på de andre polygoner, som den har skabt. Det var det indramt lavet, så jeg vælger lige en polygon der, og siger fra her til herover havde jeg et knudepunkt, og det kan vi se, at trådkorset bliver stort. Så kan jeg få den til at følge ned langs med de to knudepunkter ved at holde Ctrl eller Shift nede. I kan se, det var i det her tilfælde ikke Ctrl, men Shift. Så kan jeg klikke der, og så kan jeg dobbeltklikke nu. Nu har den skabt den her inde brik, men det har resulteret i, kan I se, en stor brik, der er der, og en lille brik, der ligger indover. Det vil sige, at det er den store brik, der skal gøres noget ved. Den store brik er markeret nu. Jeg trykker på objektrullegardinet, vælger den som målobjekt, for det er den store brik, der skal gøres noget ved. Derefter skal jeg have fat i den lille brik. Den er her. Trykker på med et venstreklik. Og det, den skal gøre i den store brik, det er at slette. Egentlig burde funktionen måske have heddet slet i, eller slet med, men der står så desværre bare slet. Jeg bare vil slette, eller der kommer den her dialogboks op, når jeg har trykket på slet. Den spørger mig, hvordan jeg vil dataopdele. Det er ligegyldigt lige nu, for jeg har ikke puttet noget data i det, så jeg siger bare OK. Nu kan vi se, at vi har den store brik her, og vi har den her brik. Det er jo sådan set ikke helt fornuftigt, men vi kan måske nu gøre noget ved den store brik. Fordi den store brik bør jo selvfølgelig ikke både være den her opdel og den her neddel, men det er det lige nu. Så jeg prøver at se, om der er noget, jeg kan finde. Jeg kunne jo for eksempel prøve at opsplitte de to. Og om den vil beholde huller i regionen. Jeg tror faktisk, det er lidt ligegyldigt, men vi kan prøve at se, hvad der sker. Næste og OK. Så har vi den der brik, den der brik og den der brik, og det blev jo ganske fint. Det er dog ikke altid, at den her løsning går så simpelt som her, men her gik det jo fint. Tilsvarende kunne det være, hvis jeg nu ville have klippet bygninger ud af den her overbrik. Jeg kunne jo for eksempel sige, jamen jeg vil gerne have den her overbygning klippet ud af brikken her, så den gør noget for sig selv. Tilsvarende med de andre. Nu demonstrerer jeg blot en enkelt. Det vil sige, jeg kunne tegne den her med et polygon. Jeg kunne også tegne med et rektangel, men det er ikke altid så formålstjenligt, så jeg tegner med et polygon. Og dobbeltklik. Så har jeg nu den her brik, og den her liggende ovenpå. Det vil sige, hvem skal der gøres noget ved? Det er den store brik. Den tager jeg i objektrullegardinet, vælger som målobjekt. Hvem skal gøre noget ved den? Det skal den lille brik. Kan jeg ikke markere den enkelt, som jeg kunne her, så kan jeg prøve med Shift eller Ctrl, hvis det er fordi den ligger over eller under. Her vidste jeg jo, den levede over, for jeg havde lige tegnet den over. Og hvad er det, den skal gøre? Den lille brik skal slette i den store, så jeg trykker på slet. Den spørger om hvordan, og jeg er lige glad, og jeg siger OK. Så nu har jeg den her brik og den her brik. Det er altså måden, vi kan få redigeret på noget, der er lavet. Det er ikke den enkleste måde, hvis vi starter fra basis, men når vi nu har en færdig plejeplan, eller en markplan, eller hvad det nu er for en plan, vi har, eller vi allerede er nået så langt, jamen så er det en smart måde, ellers er det smarteste altid at løse, hvis vi skal starte fra bunden af, og løse det med indrand. Det var den her variant. Slut på den.